For anden uge i streg, mine damer og herrer, så vender Food Champions Rewards tilbage på kanalen. Oh yes, I hørte rigtigt. Og så spørger jeg alle sammen nok nu, Kraus, hvor mange wins fik du så? Jeg fik syv wins. Ja, det var ikke så godt. Det vil sige, jeg får to player pick, men de er literally begrænset på 90 rating. Altså, jeg kan ikke få nogen, der er over 90 rating. Så jeg ved ikke, vi kan jo lige hurtigt prøve sådan at tjekke, det Team of the Season, der er ude i PT. Yes, jeg kan få... Ja. Jeg kan få en af dem her. Og så kan jeg så også få cirka halvdelen af det her hold fra den portugisiske liga. Så ja, det er lidt trist. Det er lidt trist. Men hey, sådan er det. Vi har der selvfølgelig stadig nogle picks, og altså bare fordi jeg ikke kan få de der player picks, så kan jeg stadig godt. Hvad er heldig at pakke nogle timer til seasons i de andre pakker, men jeg kender mit held, så det kommer ikke til at ske. Men jeg lader så starte ud med de to player picks, vi har fra, som sagt, enten La Liga eller den portugisiske liga, og vi starter ud med den første. Lad os se. Fire spillere, vi kan male imellem, og vi får faktisk ham den ene fra den, La Liga, vi kan vælge. Og den ser jo faktisk, altså... Let's be honest, han ser faktisk ret decent ud. Altså, det er jo ikke fordi, det er et elendigt kort. Det er 90 rated, måske jeg kan bruge ham et eller andet sted. I værste tilfælde, brøger, så han bare gratis foder. Så I guess we'll take it. Og så har vi den næste. Lad os se, hvad der gemmer sig her. Og den her gang får... Vi fik 3 ud af 4 af de samme picks. Er vi ikke enige om, de her 3 spillere var præcis de 3 samme spillere, der var på det pick før? Det er bare ham her, der er forskellig. Okay. Og han er så åbenbart fra den saudiarabiske liga. Jeg anede ikke, at de også havde deres team of the season ud. Men hey, han ser da decent ud. Ham tjerer vi. Så jeg laver min player picks. Vi får 92 rated, som det maksimale kunne få. Det er ikke så skidt igen, faktisk, når man alt taget i betrækning. Altså, det kunne faktisk basically ikke have været meget bedre. Det kunne faktisk literally ikke have været bedre. Det er lidt trist. Yes, jamen vi har jo så 17 pakker nu af det, der skal åbnes, hvor nogle af dem er bedre end andre. Altså, der er vildt en 5K-pack, og så har vi også her en 2 sjældne guldspillerpakke. Legespillerpakke, ja, lad os lige hurtigt få dem overstået, så hopper vi videre. Sådan der, mine damer og herrer, jeg endte simpelthen med at have 3 af dem, så 14 pakker. Ja, tjek, let's go, lad os starte med den første, som er en 5K-pack. Det kan jo kun blive godt, det kan jo kun blive super godt, ja tjek. Hvem tager vi? Vi tager en, er det en Munir, skulle jeg sige? Nej, det er en Nasiri, ja. Jeg føler mig som speed, når jeg ikke kan finde ud af at udtale fodboldspillers navn. Oi! Hey! Let's go! Hvad tager vi her? Portugisisk målmand! Vi tager en Rui Silva. Okay. Jeg blev meget mere excited, da jeg så det være inden for mig. Det var en walkout. Så var det så fjerfiltreret Rui Silva. Altså... I mean... Det er vel okay. Højrated inden for mig. Han kan måske bruges til noget SBC. Ja, yeah, that's pretty much it. Okay. Jeg blev meget excited. Men det var lidt skuffende, to be honest. Men det er stadigvæk et decent pool, kan man sige. Og vi har så 10 pakker tilbage nu. Ja, det der var den første gode pakke, jeg faktisk åbnede. Og den var ikke engang sådan vanvittig. Men altså, okay. Vi fortsætter. Vi har en lille stjernespillerpakke guld her. Lad os se, om vi kan keep it up med at få nogle... Nej. X. Det kunne vi ikke. Okay. Oh. Hey. Vi får faktisk noget. Vi får Edouard Mendy. Edouard Mendy. Han er... Jeg har ikke nogen sang. Det er faktisk bare cringe, det der. Det er faktisk bare virkelig cringe. Jeg skal virkelig stoppe. Vi skal videre. Ui! Let's go! En team of the season! Vi tager en Munir ind! Ja, tjek! Ja, tjek, mine damer og herrer, jeg packede sådan unironically en Team of the Season. Altså, jeg packede bare en, ikke noget bullshit, og vi fik det i en garanteret player pick. Nej, jeg packede bare en straight up Team of the Season, og det er Munir ind. Let's fucking go, 91 rated. Kortet ser rimelig decent ud oven i købet også. Det er en af de dårligere, kan man sige, fra det spanske Team of the Season, men stadigvæk, come on. Og en inform os. Let's go! Er du sindssygt en pakke, det var? Okay, hvor meget går han for? Ikke det hele store, men det er lige før man tror, at man skulle sådan bruge ham på en eller anden måde. Bygge nogle omkring ham. Who knows? Det er i hvert fald det, den er det. Okay. Nu snakker vi, og som sagt, der er stigen 45-rated inform oveni. Altså, prøv at det der fandme ikke klage over. Det er eddermame i orden, det der. Team of the Season og en inform i den samme pakke i en eller anden random lille
guldpakke. Ved du hvad, det... vi fik også Pato. Jeg vidste ikke engang, Pato stadig spiller fodbold. Oh, der kan man bare se. Det er fandme i orden, det der. Nu er der altså hype på. Vi har 7 pakker igen. Hvis det der, det er bare nogenlunde den standard, vi kan forvente, jamen så bliver det her jo nogle banger packs. Lad os hoppe ud i den første. Kan vi fortsætte den gode steam? Vi får et board. Det er faktisk rimelig okay. Er det hvad? Og det er Yannick Carrasco. 4-5 rated. Ved du hvad? Igen. Det er fornuftigt. Vi tager en walkout her også. Ja tak, det gør vi da i hvert fald. Hvem tager vi? Harry Kane? 90 rated Harry Kane out of nowhere. Det er ikke hans Timon Season kort. Men ved du hvad? Vi tager det stadig. 90. Okay, det her det er lige pludselig gået fra. Jeg åbnede de første 3-4 pakker og tænkte, det her det kommer til. Jeg kommer ikke til at kunne opleve det her lort, hvad det jeg får. Så får vi bare Timon Season, vi får informs. Og så får vi 90 rated Harry Kane. Det er mit bedste pod, sådan rent rating-mæssigt i det her år. Altså hvis vi bare snakker sådan almindelige spillere, så for det Timon Season, vi pakket før var højere rating. Men bare tag i betrækning af, at det er bare et standard guldkort. Altså, jamen det er jo en af de højeste rater, man kan pakke. Okay, Harry Kane, my guy. Altså, det er lige før vi når et punkt, hvor vi snart kan lave måske en icon pack. Næste uges pack opening. Hey, vi får se. Og med det, vi har 4 pakker tilbage. En 25k, er det her en 45k? Det kan jeg faktisk ikke huske, hvordan det er. 50k og en 100k. Det er rimelig fornuftige packs all around. Så vi starter ud med 25, den her, den laveste, hvad kan man sige, i værdi. Og vi tager et board igen, okay. Er det Luke Shaw kort her? Nej, det var det ikke. En Kieran Trippier, 4 for skrevet. Okay, igen, altså, hvis ikke, altså, om ikke andet, altså, så får vi en masse højt rated spillere her, der bare kan smides ind som foder. Og vi får en lifespell pack også. Det må de faktisk gerne stoppe med at give mig, jeg hader at have legespillet i klubben liggende, fordi jeg beskatter dem altid bare til sidst, for jeg aldrig får dem brugt. Men stadigvæk, det er tanken, der tæller. Tak EA, tak EA, sorry. EA, det var ikke meningen, ja, altså tak, det er sødt ting, det er. Det er en virkelig sød tanke. Det er meget sødt ting, ja. Det må jeg altså give. Fair play EA. Meget sødt. Please give mig en time at sige den. 45k pakken, let's go. Minimum 82 rating. Så forhåbentlig kan vi få noget semi-decent der. Vi tager en time at sige den igen. Let's go. Hvem tager vi her? En Uribe. Urin. Call him what you want. Vi tager fucking ind en time at sige den. Hvor er det vanvittigt det her? Hvad er det for en pack-opening der? Det er en fantastisk pack-opening vi har gang i det her. En genial pack-opening. Uribe, jeg brugte ham på mit hold, jeg lavede min første squad-builder helt tilbage i starten af FIFA 22. Han var insane på det starterhold. Jeg kan kun forestille mig, at det her Timon Season kort også er totalt vanvittigt. Come on, man. 2 touch pakket i den samme pakkeåbning. Og vi tager en inform i pakken også. Altså. Vi tager en inform. Come on, man. Vi tager en endo. Altså, igen. Let's go. Hvad er det? Altså, jamen, altså, prøv at høre. Det fucking kører det her. Han er så godt nok låst, men jeg tror sgu ikke, at jeg tænker mig at sælge ham anyways. Han går ikke for særlig meget, så man skal bare bruge ham, eller måske bruge ham som foder. Det er det niveau, vi er nået på, man bruger Timon Season spiller som foder til. Det er specielt, det er lidt trist egentlig, men altså sådan er det. Og med det, så har vi 2 pakker tilbage i, hvad der har været en fantastisk pack-opening. En pack-opening uden lige. Genialt. 2 pakker tilbage, og det er jo de 2 største, vi har. En 50k og en 100k. Det kan sagtens nå at blive bedre endnu, nu skal jeg ikke jinx noget, men altså prøv her. Forventningerne, de er høje. Det skulle de måske ikke have været. Det var fandme dårligt, det har kæft for dårligt. Yes, vi har så en enkelt pakke tilbage nu, og jeg vil lade sidde og være hype, men efter det lort vi åbnede lige før, så ved jeg sgu ikke rigtig, om jeg tør forvente noget som helst af den her, men fuck it. Vi springer ud i det, den sidste pakke for den her ellers fantastiske pakkeåbning, og vi slutter af på et board. Vitadic får vi. Jeg vil... okay, prøv at jeg kan ikke klage. Jeg kan ikke klage. Det har været fantastisk. Vi har pakket Hauer Informs. Vi har fået 2 Team of the Seasons, også som begge to faktisk har været semi-decent Team of the Seasons. Ikke fordi det har været noget prængende Team of the Season kort, men altså, det, begge to kort, jeg tænker, det kunne jeg sagtens finde på at bruge faktisk. Og så er det bare så lidt. Så slutter vi lige af med en 50k pakke og en 100k pakke, og så... Så det er det her, så det vi får. Det er selvfølgelig lidt skuffende, men igen, det ville også være lidt vildt, hvis jeg sad her og direkte brokkede mig over det. Så skal vi bare gemme det i klubben og sige, at det var det, mine damer og herrer, for den her pack-opening. Så igen, altid i betragtning, fantastisk pack-opening. Også lige, det glemte jeg også lige at nævne, vi pakkede selvfølgelig også lige 90 rated Harry Kane oveni. Så prøv at høre, jeg er tilfreds. Hvis du spørger mig,
Jeg er mere end tilfreds med, hvad jeg har fået her. Så ja, jeg håber også, I har været tilfredse med at se videoen her. I hvert fald andet, jeg kan sige, end selvfølgelig som altid tusind mange gange tak, fordi at I sidder alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses!